der mon i køleskabet? Så jeg kigger lige. Rejer? Jeg skulle nok køre ned og tage mig en lur. Jeg tror, der ligger mig på gulvet. Jeg tror, der kan ligge mig på gulvet. Hvornår kommer der nogen, der besøger mig? Nej, kom til. Er der nogen? Jo, der er ikke nogen, der er kommet og besøger mig. Hej. Endelig en. Det kommer lige lille. Sådan. Nå, hvad kan vi lave? Skal vi gå hjem i dit hus? Okay. Så kører vi videre. Se, du kan tage den her, så kan du sige, velkommen i mit hjem. Var det ikke en meget god idé? Velkommen i mit hjem. Så skal vi lige have Sofus, han kan også lige få en anden figur. Velkommen hjem. Er det ikke plads? Jeg skal lige trykke. Er I klar? Ja. Ja. Velkommen. Nu optager den. Velkommen i vores hjem. Velkommen i mit hjem. Er det ikke bare flot? Jo. Det er meget normalt, det her. Har du noget i køleskabet, vi kan spise? Det ved jeg ikke. Jeg kigger lige. Ups. Kan vi se. Der er kun en rejer. Nå. Se. Nå. Øh, Skal vi ligge os ned og sove? ja. Nej, jeg sender synes, at vi går hjem til dit hus. Nå ja. Godt. Hvad skal vi lave? Så må vi kan ligge og sove. Nå ja. Det er morgen. Morgen. Jeg sov hele den her. Nu er jeg godt hjem. Hej hej. Hej. Tak. Det er godt. Tak for den her gang. Farvel.